Tror I er ved at være klar? Så her, jeg har startet sådan en ny forretning, ikke? Den hedder, jeg ved ikke hvad den hedder, men jeg ved i hvert fald hvad jeg kalder den. Jeg kalder den, hentehår. Det er sådan en med parykker. Nej, men så var der ham der. Så var der ham der Vulgærtas mand. Det er så det var så Kims chokoladefabrik, som laver chips. Så ej, jeg gasser bare. I ved nok. Ej. Så det skulle han også pakke ud. Har jeg noget her? Nej, men så skulle han pakke ud. Så vil jeg hjælpe ham. Nej. Så skulle jeg hjælpe ham med at pakke ud, ikke? Så skulle jeg lige hjælpe ham. Det gør han ikke have. Så jeg prøvede bare. Gik ind på et værelse. Gik ud på toilettet og sagde bare. Fordi jeg skød med sådan nogle hundelort. Så måtte jeg lige gå hen til hans kone der, ikke? Bare lige sige, hvordan går det? Hvordan går det selv så? Lige hvordan går det der? Så tog jeg min scooter, kørte derned og købte en buket blomster til hende. Så er der den her sjove vits her. Ej, nu har jeg glemt den. Nå. Den vits kommer jeg ikke på i dag. Ja, fordi jeg spiller for meget kalder. Hey! Nå. De sidder og drikker min cola. Min cola. Jeg fik bare noget galt i halsen. Cola. Jeg har en colaflaske i hånden, og der er ketchup på. Det er sgu da mega klamt. Tag og smid den ud. Det ville jeg også, men det lugter også meget. Så har du en god grund til at gå din vej fra den. Jeg gik min vej fra dåsen, men så skulle jeg samle den op igen. Så vi gik ned til Brugsen for at få penge tilbage. Man kan få pant, man kan få penge. Det er det samme, men betyder ingenting. Så vi gik ned til Brugsen. Jeg er lige kommet derfra. Det er så Katy Perry, parody simpelthen. Du er i studiet med Mikkel von Berg Malsmifne. Hedder jeg også. Fik du fat i mit efternavn? Det er totalt solo, mand. Og så kan jeg også den her. Så skulle vi på McDonald's. Så kørte vi igen. For der var ikke noget at komme efter, fordi de havde ikke flere McChicken. Eller nogen McRoast Beef.
Så vi kører igen. Er du sikker på det der det kamera? Er det det der, jeg skal kigge ind i? Nu er der ikke gået alt muligt til spil, vel? Nå, så Danmark har set mig. Jeg elsker mig det her. Jeg tænkte på, skal vi ikke stoppe den der film nu? En stopper? En stopper? Hallo? Hvis du stadig filmer, så kan du ikke stoppe.